Hallo? Du har ikke startet filmen? Nej, det har jeg ikke. Så skal jeg stille lyd på det. Sådan. Yes. Det var slutningen, vi fik til at starte med. Vi har et billede, der er malet af René Marguerite eller sådan noget. Jeg kan ikke helt udtale navnet. Og han har lavet Vi burde nok have lært navnet. Vi burde nok have lært, hvad den Ja, taler. vi har lige lært navnet. 64, og du kan bare køre videre. Og vi kan lige hurtigt fortælle lidt om den periode. Det er sådan lidt efter perioden. Det er lavet noget, der hedder postmodernisme og samtidskunst. Samtidskunst, det kommer vi ikke så meget ind på, men samtidskunst er bare et begreb for altså kunst, der er lavet i samme periode, som vi er i nu. Postmodernisme, det er lavet i slutningen af defineret, eller det er sådan ligesom defineret i slutningen af 1970'erne. Og som jeg lige sagde, så blev det lavet i 1970'erne, kommer jeg lige i tvivl, eller 67, så han er lidt forud for den. Altså, I det mindste står det ikke stille. Ja, det får han heller i ro alt for meget. Noget, der er sådan, altså navnet siger lidt sig selv, at det er godt med post, det betyder efter, så derfor kommer det efter modernisme. Og æble. Modernisme, Og det meget er æble. kendt for det tidspunkt, hvor Beholdning af fingre. I modernisme, der kan kunsten godt være Jeg sådan, kan godt lide, at du har kigget op der for at se punkterne, men du tager dem ikke kronologisk i forhold til, hvad der står der. Det var meget rart. det er ligesom den ting, man bryder her siger, at bare fordi Gud er død, så kan der altså godt være en Men mening. det kunne også forvirre lidt senere, kan jeg. Ja. Og så har vi det her Lær navnet! Marguerite. Marguerite. René Blomst. Belgisk maler, René Blomst. fransk styret. Han Der er nogle misforståelser med den første der. 98 til Ja, 67. der har jeg ikke sat mig godt nok i den stof. Maler faktisk maleriet i sin aller sidste år. Og hans mor, han begår selvmord allerede som 14-årig. Og det er sådan lidt specielt, fordi at Ja. mor, den har brugt sådan lidt. Der var lige en formulering, der lige... Søn af en død kvinde. En meget mærkelig term, han bruger. Men man kan se, at han er meget fascineret af Han burde måske også have gået lidt mere ind i det der søn af død kvinde. Hvorfor han siger det, og hvad han mener med det. Ja. Ligesom det. Det er ikke ret lige. Og så har vi også... Ja, Sende par en film. flytter til Paris. Der skulle måske have vidst, der var et ekstra stof. Det havde jeg glemt på det tidspunkt. Sådan, nå ja, der er mere om det. Det sker ikke så meget specielt. Jeg får forklaret det med det maleri der måske. Det var, at vi lige skulle have trænet den en enkelt gang. Ja, Og hans billeder, de er sådan lidt specielle, fordi at hans billeder, de har altid sådan en meget symbolisk betydning, og de er meget gådefulde. Der er ligesom altid, der er mere i billedet, end det man bare ser. Det vil der altid være i hans billeder. Jeg vil da godt ikke et eksempel. For at gå videre. Ja, med kampi. Og så er det bare lige for at sætte scenen, hvad det er for en tid, vi er i sådan, her i 1960'erne. Det er hippie-tiden, så der er masser af... Jeg tror måske, det var farligt også egentlig at bruge det der billede, fordi at det er så stærkt udtrykket, at det kan være, at det tager fokus væk fra maleren. Ja, lige præcis. Især fordi vi kan ikke bruge det. Den er egentlig ligegyldig for billedet, det egentlig, så den er der bare. Og så her ser vi billedet. Og det er Vi skal også lige have justeret PowerPoint, så det ikke var flat. Ikke var flat. Ja, det ændrer sig lidt på resolution på skærmen. Og bagved der er noget hav, og så er der egentlig nogle grå skyer. Og så foran ansigtet, som mange af jer nok har bemærket, der er et æble. Og det der billede, det er, det er sådan, altså billedet, det er meget symmetrisk, og det er meget statisk. Altså farverne, de er meget, meget kedelige. Altså det går meget over i noget gråt, blåligt, så der er ikke så mange farver. Og det gør også, at man lægger virkelig mærke til det der æble, fordi det har en så stor kontrast. Måske Det kan godt være, at vi skulle have punktopstillet det, så sådan, Ja. skrevet sådan farver, symbolikken, linjerne, sådan, så gennemgår Så det har punkt vi for så punkt. har han selv Det vi er har i hvert fald kontrolleret. lavet vores fortolkning baseret på det, han selv har skrevet om billedet. Og det er altså ikke os, der er dårlige til at oversætte her. Det er Og der simpelthen burde bare vi fordi have en, det er der franskmand, var og han kan lidt ikke lige trådt ind, engelsk. og så sagde det der. Prøv at læse op, hvad der står, men det er lidt mærkeligt. med accent. Eller I det mindste skjuler, der er det vist Det er ansigt. det, Du har det viste Ja, ansigt, æble, men som det burde gemmer være det ret sjovt. skjult. Det er noget, der sker Det konstant. vil give En lidt ting, vi ser, det er liv til. skjuler en anden ting, og vi vil Gå altid ind og prøve sige at det se på det, der er gemt bag det. Der er interesse i det, som er gemt, og det, som... Og hvis jeg havde været totalt på, så havde jeg bare sagt det uden at se på tavlen. Og det havde været med. Ja. Altså, så skulle vi have haft en stund inden af klassen med en stor planche. Der er gemt, og det synlige, der er præsenteret. Og det er ligesom den, vi har fået. For det første, så har vi jo nævnt lidt om, at han er måske lidt... Altså, han har i hvert fald et specielt Men det er meget fint, at der bliver snakket om sådan farver og sådan noget det første. Derefter så kommer der lidt om, hvad han selv har sagt om det. Og så derefter så snakker vi om betydningen ud fra, hvad han selv har sagt om det. Præcis. Jesus, han er som er så meget godt med igen, det vi snakkede om. Vi snakker om ret meget forskelligt, men der kommer ikke så meget frem op på tavlen. Og igen, det kan godt være, at du skulle have haft nogle punkter eller et eller andet. Det vi mener, Jeg der ved ikke, ligesom huske det. ligger bag det her billede, og grund til, at han ligesom ser, han står bag det her æble, det er simpelthen, at æblet, det
præsenterer kristendom Ja, det er også det viser, for mange hvordan ting, man det ikke er svært rigtig at kan huske. se ordentligt, når det er, der ligesom er det foran en.